Her har vi 4 forskellige bytrometer til fedtbestemmelse i mejeriprodukter. Den øverste har vi Fancolic med røret her, hvor vi kan veje osten af. Og der skal en lille prop, som ligger for enden i, når vi har puttet svovlsyre og det hele i. Men osten sættes i bunden, og så fyldes svovlsyre oveni. Det næste vi har, det er et skummemælksbytrometer. Så har vi et almindeligt konsumælksbytrometer, og så har vi et flødebytrometer til sidst. Vær altid opmærksom på, at der står det rigtige på bytrometeret. I skal kigge ned på teksten, der står hernede. Og det kan være svært at se nogle gange, så hold godt øje med, hvad bytrometeret er beregnet til at bruge til. Gerberering til fedtbestemmelse i mælk. Vi finder 2 bytrometer, og man tjekker efter, at det er de rigtige bytrometer, der skal stå mælk på, når det er til mælk. Og kigger på, at skalaen er ens. I de her tilfælde er det på 8% fedt, begge 2. Så måler man 10 ml svovlsyre af, og man skal altid tjekke efter, hvad er det for en koncentration af svovlsyre, man skal bruge. Og i det her tilfælde, så er det en 90%, men der står altid en vægtfylde, der hedder noget med 1,8, når det er til mælk. Så vi starter med at putte 10 ml i rørene, og grunden til, at vi altid tager 2, det er både for at få dobbeltbestemmelse, men også for at få ligevægt i centrifugen. Og så husker man også, når man arbejder med det her, altid at have handsker på og have sikkerhedsbriller på. Så har vi 10 ml svovlsyre. Så skal vi have taget mælken. Der er special fuldpipetter til mælk på 10,73. Det er det, der er kalibreret til, når man skal lave gerberering. Og så tager man en sugebold, suger op. Det vi så skal være opmærksom på, det er, at når vi skal have mælk ned i svovlsyre, så svarer det til, at vi putter vand i syre. Og det må man ikke. Der udvikles meget kraftig varme. Så det er vigtigt, når vi får mælken ned, at vi lægger den ned af siden, så at mælken kommer til at ligge oven på svovlsyren. Vi skal gøre det ved sådan at holde det skråt. Det kommer til at ligge stille og roligt ned langs siden, og så kommer det op og ligger oven på svovlsyren. Efter mælken er tilsat, så tilsættes nu 1 ml amylalkohol, så vi også tjekker efter, at vi har den rigtige. Og der skal 1 ml, og den skal lægges ovenpå mælken. Og buretterne her skulle gerne være indstillet, men man tjekker altid lige efter, at de står rigtigt. Nu har vi alt i rørene, så nu skal der propper i. Og de skal altid lige være puttet i noget talkum først. Propperne ligger helt siden af. Nu skal prøverne rystes godt, så vi får blandet svovlsyre, mælk og amylalkohol. Når vi ryster dem, så udvikles der kraftig varme, så man kan eventuelt tage en klud og holde rundt omkring, når man ryster dem. Og man kan også altid sørge for, at proppen ikke kommer i nærheden af andre personer. Udover at ryste, kan det være en fordel nogle gange at vende dem lidt, så man får det ned op fra bolden i toppen.
Du kan også se, at nu sker der en farveændring. Det gør vi selvfølgelig med begge to. Nu skal vi have centrifugeret vores prøver. Det gør vi i en Gerber-centrifuge, som er opvarmet til ca. 67 grader. Og ved siden af har vi også et vandbad, der også skal være indstillet til ca. 67 grader, sådan at fedtet ikke når at størkne. Det er meget vigtigt, at vi har en høj temperatur, sådan at fedtet kan forblive flydende og have den rigtige vægtfylde, når vi skal måle. Fordi det er jo rumfanget, vi måler i gerbereringen. Så vi sætter dem i centrifugen og husker igen, at der skal være balance, så de sættes over for hinanden. Og I ser, at vi sætter dem med proppen nedad. Lukker centrifugen og trykker på start. Og den vil nu køre i cirka 5 minutter, som den er indstillet til. Så er centrifugen færdig, og vi kan tage prøverne op. Så er det en god idé lige at aflæse og sikre, at fedtsøjlen er oppe i skalaen. Det gør vi ved at presse proppen længere op i. Og det kan godt være rigtig, rigtig svært. Nu sættes prøverne i vandbad, sådan at vi har fedtet fuldstændig smeltet, inden vi centrifugerer dem en gang til. Så har prøverne stået i vandbad i cirka 5 minutter, og de skal tilbage igen og centrifugeres endnu en gang. Og man tjekker altid lige efter, at fedtsøjlen er nogenlunde op i skalaen, så er det nemmere, når det er centrifugeret anden gang. Og igen skal de over og i balance. Og så trykker på start, og så kører vi i 5 minutter igen. Så er centrifugen færdig, og nu skal vi tage prøverne op, og de skal aflæses. Og det er igen en god idé at lige have en klud klar, og så tørre fedtsøjlen af, sådan at der ikke sker en for kraftig fordampning, fordi fedtet trækker sig relativt hurtigt tilbage. Man kan alternativt sætte dem i vandbadstid. Så aflæser vi fedtsøjlen, får et skarp kant for neden. Vi kan tydeligt se her adskillelsen mellem solfasen og fedtfasen. Og så er det spørgsmål simpelthen at aflæse på fedtsøjlen. Og det gør jeg så begge to, og der skulle gerne være 4,7. 4,7 her. Det er en god fed sødmælk, vi har fået fat i. Når vi er færdige med fedtbestemmelsen af gerberen, så skal vi have hældt det ud, og der finder vi en affaldsbeholder, der hedder XI til uorganisk surt affald. Og det foregår i stenskabet, man hælder det fra. Og som du kan se forsigtigt af med proppen, så er det virkelig pludselig også sker det hele skulper ud over. Herefter skylles de godt, inden de sættes i opvaskemaskinen.